fremstiller kun nogle få procent af alle biler i verden. Alligevel findes der over 5 millioner mennesker verden over, som kører Volvo, og som ofte vælger Volvo igen, når bilen skal skiftes ud. Vi tror, det er fordi, at de, der køber en Volvo, i lige så høj grad køber en idé. En idé, der handler om fornuft og ansvarsfølelse. Og hensyn til vores nærmeste og vores miljø. Nu lancerer vi fornuften i en helt ny indpakning, og ønsker dig tillykke med dit valg af Volvo C70. En sportscoupé, som takket være den kompromilløse sikkerhed, tillader dig at nyde motorkraften og vejgrebet fuldt ud. Foran, såvel som bagi, beskyttes passagererne af kabinens deformationszoner. Sikkerheden er omfattende, selv ved en sidekollision, takket være vores sideairbags. Brug ikke ekstra betræk på forsæderne, medmindre det er godkendt af Volvo, da det kan forhindre sideairbaggen i at fungere efter hensigten. Det integrerede barnesæde er ekstra udstyr og yder sammen med trepunktsselen en virkelig god beskyttelse af børn, der vejer mellem 15 og 36 kilo. Monter aldrig en bagudvendt barnestol på forsædet, da bilen er forsynet med airbag i passagersiden. Volvo-forhandleren kan hjælpe med at koble passagerairbaggen fra, hvis du alligevel ønsker barnestol på forsædet. ABS-systemet pulserer eller hakker, når det arbejder, det vil sige ved en hård opbremsning. Pulseringerne er tegn på, at systemet fungerer og er altså helt normale. Hvis din bil er udstyret med antispindsystemet Trax, er bilen lettere at få i gang ved glat føre. Trax iværksættes automatisk via ABS-systemet ved hastigheder op til 40 km i timen, hvis et eller flere af de trækkende hjul ikke kan få fat. Hvis du har valgt et klimaanlæg med automatisk aircondition ECC, kan du få lige den kabinetemperatur, du vil have ved at stille regulatoren på out og temperaturvælgeren på den ønskede temperatur. Der er mulighed for 100% recirkulation af luften inde i bilen. Det er nyttigt, når du har brug for at holde udstødningsgasser ude. Airmix er en anden nyttig funktion. Du kan få varme til fødder og ben samtidig med, at du får køligere luft til ansigtet. Har du valgt elstyret forsæder, kan de to kontakter på siden af sædet bruges til at indstille kørestillingen korrekt. Indstillingen kan derefter læres ved hjælp af en huskefunktion. Ved indstigning til bagsæde rykkes forsædet frem, mens ryglænet hældes fremad. Hold håndtaget oppe hele tiden, mens du flytter sædet. Rattet kan indstilles både i højden og i længden. Sørg for at trykke spærreanordningen ordentligt ind, hver gang du har ændret indstillingen. Hvis du har en bil med automatgear, kan du vælge mellem tre forskellige gearskifteprogrammer. I normalstillingen Economy skifter gearet, så du opnår optimal brændstoføkonomi. I sportstillingen skifter gearet op og ned ved et højere omdrejningstal for maksimal udnyttelse af motorkraften. Vinterstillingen anvendes ved start og kørsel i koldt vejr. Fartpiloten, som er ekstra udstyr, er nyttig på langture. Den aktiveres af en lille kontakt, hvorefter bilen præcist holder den ønskede hastighed. I Volvo C70 har du fuld kontrol over kørslen. Og hvis din bil er udstyret med et informationscenter, har du endnu mere kontrol over tingene. Informationscenteret modtager en række informationer, som vurderes og præsenteres, f.eks. gennemsnitshastighed, aktuelt brændstofforbrug og udetemperatur. Musikanlægget i Volvo C70 er, ligesom alt det andet ekstraudstyr, originaludstyr og hører til blandt de absolut bedste i bilverdenen. Det mest avancerede anlæg har blandt andet CD-skifter, 4x100 watt forstærkere, 12 højtalere og verdensnyheden Dolby Surround Pro Logic System, som gør din bil til en hel koncertsal. Se bilens instruktionsbog. Der står alt, hvad du behøver at vide om de forskellige funktioner og indstillinger. Der er en lem i panelet bag bagsædets ryglæn til transport af lange genstande. Husk på, at den kun er beregnet til lettere last.
Der findes flere praktiske opbevaringsrum, for eksempel under instrumentbrættet i passagersiden. I førerdøren er der kontakter til rudeoptræk, sidespejle, centrallås, brændstofdæksel og bagagerum. Sætter dig ind i, hvordan den fungerer. Alarmen på bilen kan for eksempel kun til- og frakobles ved hjælp af fjernbetjeningen. Olieforbruget kan være større end normalt i løbet af de første 5.000 km. Volvo C70 har en aluminiumsmotor, som det tager lidt længere tid at køre til, sammenlignet med en konventionel motor. Kontroller derfor olien regelmæssigt i løbet af denne periode. Serviceprogrammet er udviklet af de samme mennesker, som har konstrueret bilen, og det samme gælder for reparationsmetoderne. Første service skal udføres efter 15.000 km. Vi anbefaler, at vores mekanikere kun anvender originaldele. Det er vigtigt, ikke mindst af hensyn til sikkerheden. Som Volvo-specialister har de også det udstyr, som er nødvendigt for at stille den rigtige diagnose og for at udføre arbejdet hurtigt og effektivt. I service- og garantihæftet står der alt, hvad du har brug for at vide om servicering og vedligeholdelse af din bil. Tænk på hæftet som et værdipapir, der kan påvirke din bils brugtvognsværdi. Vi arbejder intensivt med at minimere bilens skadelige indvirkning på miljøet. Markedets mest effektive katalysator sidder for eksempel i Volvo C70. Den eliminerer mere end 95% af udstødningsgassernes kulilte, kulbrinte og kuldioxid. Alle plastkomponenter, som vejer mere end 50 gram, er mærkede. Det betyder, at det meste af bilen nu kan genbruges effektivt. Sagt ønsker vi dig tillykke med din nye bil og byder dig hjertelig velkommen hos Volvo. Kontakt os, hvis du har spørgsmål eller har brug for hjælp med et eller andet. Vi er til for, at du som bilejer skal have så få bekymringer som muligt. Og rigtig god fornøjelse med din nye bil. Vi tror, I får mange gode timer sammen.